Sustainable Housing præsenterer Korntorvet, det nye kvarter på Østerhavn. Konceptet for kvarteret er passiv design, områdets historie, industrialiseret byggeri og æstetik. Korntorvet er designet efter moderne og energirigtige byggemetoder. Aalborg Fodhavn har altid været med i den nyeste udvikling. Derfor har vi lagt stor vægt på, at Korntorvet skal være et forbillede for andre nybyggerier i byen. Korntorvet er designet som siloer, hvor altanerne danner den karakteristiske siloform. På grunden ligger der 3 boligblokke med i alt 33 lejligheder, hvoraf 3 er penthouse-lejligheder, 30 lejligheder fordelt på 2- og 3-værelses lejligheder. I stueplan er der plads til 6 små erhverv. Imellem bygningerne ligger torvet, hvor der er skabt plads til fælles aktiviteter. De grønne arealer og stierne rundt i området er gjort handicapvenlige, så alle kan færdes frit rundt i området. Hele torveområdet er planlagt efter grundigt sol- og vindanalyser, så det er ideelt som opholdsområde året rundt. Under torvet er der parkeringskælder med plads til 42 biler. Korntorvet på Østerhavn ligger centralt placeret i hjertet af Aalborg, med gåafstand til kulturområdet Nordkraft og Musikkens Hus. Nytorvs mange shoppingmuligheder. Havnepromenaden, hvor du i sommerhalvåret kan tage en dukkert i havnebadet. Banegården, Aalborgs trafikhovedåre, hvor pendlere og studerende dagligt skaber liv. Der er i hver bygning mulighed for 2 mindre erhverv, begge indeholdende personalerum og toilet med omklædningsmulighed. Erhverv er handicapvenligt designet for brugere. Det lille erhverv egner sig til udsalg, eksempelvis grønthandler. Den store erhverv egner sig til kontorlignende erhverv. De store lyse toværelses lejligheder på 65 kvadratmeter. De er alle med store vinduespartier, der lyser og varmer lejlighederne op. Lejlighederne er handicapvenlige. Badeværelserne er indrettet med stor bruseniche og plads til både vaskemaskine og tørretumbler. Køkkenet ligger centralt placeret i lejligheden. Det er godt indrettet med masser af skabsplads og egen dør til altanen. Den store stue er lys og rummelig med vinduer fra gulv til loft. Der er plads til sofagruppe og spisebordsplads. Fra stuen er der en fantastisk udsigt ud over Limfjorden og udgang til egen altan. De 3-værelses lejligheder på 113 kvadratmeter er lækkert indrettet med store rum. Lejlighederne er handicapvenligt designet, så kørestolbrugere også har mulighed for at bebo lejlighederne. Badeværelserne er stort og lyst og imødekommende, med blandt andet spabad, vaskesøjle. Køkkenet har en god størrelse med masser af bordplads og muligheder. De store vinduespartier trækker næsten byen ind i stuen. Der er en lækker altan, hvor man rigtig kan sidde og nyde aftensolen gå ned over byen. De luksuriøse penthouse-lejligheder på 161 kvadratmeter er beliggende med Aalborgs bedste panoramaudsigt over både Limfjorden og Aalborg Midtby. Det store badeværelse i lækkert design indeholder både spabad, stor bruseniche, vaskesøjle. Et stort spændende køkken med spiseplads i første parket med en udsigt over Aalborg. Penthouse-lejligheden er udstyret med en stor og lækker tagterrasse på 72 kvadratmeter. Her er en god plads til både solvogn og terrassebord til udnyttelse af den fantastiske udsigt.